Hold kæft, det er flot. Jeg føler lige foran i hovedet nu. Hold da kæft. Det er store. Ja. Nu var vi rigtig store. Hold kæft, nu brav. De gør sgu ikke ud af det, må jeg sige. Kæft,
Jesus. Sådan skal det være. Jeg føler bare en formiddag. For satan, det er flot. Godt nytår, TV2. Men det er jo helt vildt. Wow. Wow, hvis det er for lidt hoved, man. Men Jesus. Flot. Men Jesus, er du sindssyg? Hold da op. Så har TV2 serien nok lige sig til. Det var lige 10 minutter.